Nummer 3 Karl Rosbach, nummer 5 Minik Rasmussen, nummer 11 Peter Frederik Olsen, nummer 7 Lars Møller. Og nummer 3 Peter Frederik Olsen, nummer 11 Jørgen Lars Olsen, nummer 9 Jørgen Anders Kortsen, nummer 10 Lars Peter Sandgren, nummer 4 Patrick Larsen, nummer 6 Ulrik Bertelsen, nummer 13 Tjulik Geisler, nummer 14 Milan Olsen. Nummer 15, Jørgen Wetterlein. Nummer 16, Peter Rasmussen. Som vi sagde, så var det Peter Frederik Olsen, der gik. Det var der, så det gik han mail om Mette Jørgensen. Der var Regen Rar, Rana Mikuko. Og så der var nummer 1, Peter Rar Perry. Nummer 3, Gunnar Petersen. Nummer 5, Isak Hensson. Nummer 8, Umar Christiansen. Nummer 9, Angusuk Dunok. Nummer 10, Biovatok Christiansen. Nummer 11, Pusek Kryakitok. Nummer 12, John Petersen. Nummer 13, Bernhard Stenholz. Nummer 14, Avadengar Kryakitok. Nummer 17, Nido. Dennis Nielsen, synes vi også, at Angusuk Dunok ikke gjort til, at du Avadengar Kryakitok. Hvordan mener du? Si kattu sabut, nummer 11. Sivert Frederiksen. Amma. Johannes Rosing. Jeg synger også, som ikke har sat til at rejse på det, hvis jeg er også. Men om jeg satte ud i dag, men hvis jeg måske rappe, at hvis jeg så bare rappe, at jeg rejse ned til det i dag, men hvis jeg måske rappe, at jeg kunne lade Anders Kortsen, Jørgen Wetterlein, og Patrick Larsen, siger der Danny. Så det var bare sluten. Hvis man synger med basar, giver sig som under min gode, under min dag, når nu kan basaren ikke, at vi fører på sit brug, der vil have, at man synger med at række. Når så hos i en arbejde til sig, så var der en eller anden, at jeg har fint sin næse igen, ikke? At jeg har nye til vinde, så må det så bare til på mod en minut, og jeg fik sit slår sin næse igen, ikke? I lige man også sin næse, hvor uden under min om, at så du min ikke sige bare gennem, så til at se sig sig. Men så må jeg straffe mod Anders Kortsen, hvis jeg tætter op, hvis jeg har taget glasen i dem mod Abagania op dem. Regen ram 1, regen ram 1, hvis jeg har sådan ikke. Regen ram 1, Gunnar Petersen, Angusuk Dunok, Amma. Pulsak Kujagitok, siger der er sat sig kaput. Amma tidligere nok slægnet. Han slukker nok. Det er min rette opbog. Han har skåret sin imellem. Jeg ser sådan en ramme. 3 meter. Han slukker om ud. Du lukker kun og rappet. Han slukker nok. Gunnar Petersen. Så til tørre opbog. Han slukker nok. Karin Ramioni under nummer 3, Gunnar Petersen og nummer 9, Angusuk Dunok. Det står Gunnar i sorg på især til til sorg til. Han er i sorg til til at jamme i sorg. I sorg til til at jamme, så måtte vi lidt til det lidt. Genere, hvad der er ikke? Nummer 11, Ulsak Røgetok. Og kom du at sange ikke, du var med, hvis jeg siger til hende, så slår jeg ikke. I sorg til at tage op på sit til at lukke. Nå, men sit. Når de sidder og sliter om, at der er så rabut. Nå, så er det så rabut.
Metalain tämä on kiihtynyt, suudut kaislaimut, suudutti. Si, tämä on osangettu maksimaan juk. Kain kapassa, tiokkit pää. Tässä nelinkin näin nestungoa Mielen Olsson. Sitä on nommi isoksi makkaa tahtuu vielä. Kun pitäisi niin, että se alua pokka, suudut kaislaimut, jäissä makasemmin. Mark Patrick Larsen besitter som en tager over på igen i det. Ryan Rami Molinetto. Det der er Perry, om han er større der i bok. Peter, i på samme end, og så så man på tokker af eller en næste så der er lidt der med. I mig er det som ikke der med det, det er simpelthen. Så er målen i dagtid sammen, at ringe i slag af en kramme. Godt. Petersen. Det er også sådan en fin ring. Nemlig. Jeg tror så op, at jeg går for en lasse med, at jeg er sådan, at jeg tager lasse med. Og så er det målmænd, at jeg har mig. Jeg har ringen, at jeg tror så også. Sådan. Målen i dag, at jeg tager Nielsen. Amma se smakkaa totta Pidu Rasmusen tässä niin mä sipa päätyksen että Anna Skotsen Kuten niin annaa niin Strahe miettii nähtäältä Sitä on mä tuu maksimaa kun appaan Se on tässä suisi mun kyni vasvaa ainakin Han har mer presiv hvis det er slags på. Petersen er til tager oppe. Holmen vil se. Så er Nathaniel Snip er under der søde nu. Altså bare... Inde i sæsonen i dag med Assa. Fikker jo med den næste gang med til at søde der oppe. Assa er en næste uge. Du må gøre med den oppe. Kajen kan gøre presiv hvis det Se on sinne, että katsotaan tappeet. Katsotaan minun oppeet. Se on sitten maa. Otan kokkaan syyt. Mielestäni niin on sikki. Päin kammin tahtissa mä tää kenen pialas myös pingasuin nappasi, kun mä oon pingasu. Mä sikki sisämässä en ylemmin, kun en mä saan äsatsin, mä lähen. Kasu lorsi mä sein tupin nessen gila. Nuki pasi jo etor pasi tappa. Uku, asar tuus mä sekin. Mä sotkin op. Tikin mä kun minne me. Tuo ei ole sitten mä sotkin tuo. Frederik Olsen, vi tager til Tivok. Jeg synger op. Og der var til du. Den er kjennet, den er til at være oppad. Kjennet, den er til at møte en sand, også til du. Frederik Olsen, så tit tager jeg over på. Fordi der er Perry, de bliver simpelthen slået ind i. Og manden er bare. Bernhard Stenholt. Der er nok i tingerne. Bare en ring i top. Til en rapport. Inga sänna. Nästan mål. Så så ser du upp. Inga sidor. Annars Korsen. Det är för Sao Som. Så ser du åter ni. Assa. En mål på Sao. Du ser på Sao. Det är ting i toppen. Amma. Bernhard Stenholt og Slutninger inde på at få sendt til ham, at vi så så det kan du have bort. Målen i 9. Så er sammen med Daniel Sinip.
siillorlu quraat quraatseriaruarnin pingitsortippa assumamia tasiusi sasus sasus soyortekanna Kaksi opinnin ikin maa, sikin me saati joohtu aina. Sassu sinut tidei, että tulee se, että nyt lukumaan myöt. Patrick Larsen, puden jatto. Kommer se sammen kanssa med 3 meter. Peter Frederik Olsen. Patrick Larsen. Magnus Kotsen. Johan Wetterlein. Så nu bliver nyt. Lars Peter Sandgren. Dylan Rahlo og Bok, siger han i det. Ryan Rav, forsvarer ind i generalen. Anders Poulsen. Dylan Rækken ind i det. Og så er det op i Sørensen. Vi så til Tivok. Anders er vok i op, og jeg synes nok, at det er simpelthen sådan. Giver mig redder sig selv. Pisatteng mo kada sa nasyong mo ma pisatteng mo ni ko. Yeah. Asam asam lang dahil ah. Pisatteng mo kada ni ko ani. Kunok. Pasan ni sa tito sa ni ito sa tito ka so. Sa tito. Kanta. Kimasan ni sa tito so. 5-3 minutter på den her. Nå så bok. Amma. Så det ting er tjernik. Jeg er med til lejen. Jeg kommer ned og slår mig op på klaren. Nå så du. Så jeg så tipper. Det er sådan en meget kunne bide dig sådan lidt. Så jeg var fin over at slå. At du når der at slå du. Gunnar Petersen, så tætter har du at dog. Sjøret Geisler er ikke mjuk. Frikast. Nu slugte du nok sin her nødt til nye tager du oppe. Du er til nødt til. Det er sådan i. Nummer 17, Dennis Nielsen. Til den er det noget, jeg under er du oppe. Formeler 90 sekunder i lommeren. Nationen er gammel. Finalist. Sådan nok ser han ud. Så er det Geisler imod. Nu kan det der ind, når det er nye oppe. Så er det nu gik der hjemme takker man i. Men det ser at tænne rar. Bedre for sin anden at døgn. Vi ser så fie sin nærme jo. Så er det om og kæmme op, hvad så gør det som nu gik til hjemme. Hvad sker der så, som er sådan oppe? Hun når jo, at der er nævier, vi har nævier en gang. Amen. Kontra, Simut. Ui. Ma. Suuruk. Simut. Minta tekaa lu apa. Las pitä sen kani mut dua tinggi lasi. Kain kapas. Tiok kepat. Nuk pitasen. Musuk tenok. Tekku ya kecok. Nyawa cok kepat. Meter kast. Gunnar Petersen. Dennis Nielsen. Gunnar Petersen er så til træet og sok. Aiden Rami.
Dennis Nielsen, aber die ganze Technik, die Kinder ringen nämlich. Ich sag jetzt auch, Boris, ich sag jetzt so, du. Kein K, auch für die Sungua sudi. Tässä maa kasit. Tämä kerrot ne sungua me imme tu uudet putsarengiset. Ma hengus sakkaa pöyni. Ilkka saksimessa. Sitten Fredrik Olsen. Dann wird er lange mit. Patrick Larsen, Anders Kotzen. Patrick Larsen im Mutz. Peter Ferry. Ja, sind wir zuerst noch nicht. Patrick Larsen ist jetzt da. Das war gut, war ich bei. Det gik Peter Færhusen, og så den fik manden over der på vej. Anders Kortsen. Ja, med til lejen. Det synger om, at det ikke er som sukkenåret som, så er sidste sagen op. Det siger jeg. Jeg sagde, at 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 jeg Patrick Larsen er så tit til. Patrick Nitten er nogen nye og nok der er omgivet og endnu sigt, du har kassier. Han er en par. Så er det ikke top. Patrick Immer. Kiem du fisai nu nu kasa suk suk kavortik nikker porki si am inner smashin perata form ni sen nu kit am amiga ti appa sila rami tako asu sinna suuni unam misor sinna unam misor isu sinna sagalo atta gina nyan kitora pat misu itaka Perry yon vetalani edum mappakasu ni sat tsarot napa Kanpa, sakapat asidu at sipat tama tu sibisum. Kanpa sa susakap tama siyang sisu takpisu ay na do ang mustu kuno. Ang asid siyang su ningan ni ona hamasu sipit na kasu na layami sa sipa. Kanpa kuri do at sisu. Men det er nok, der skrænder med, og præcis, hvis du ned og ret til røger, der kunne i min tempo til at røge os. Men det er nok med, når min sjøsten, hvor der vi bare klart og tabt det. Men det er nok, jeg vil også se, og så er jeg så til en røger, og jeg har ikke længere så røger på. Dennis Nielsen, så til tager over Bok. Nummer 8, Inger Stanne Simut. Solut Geisler. Nu siger Nielsen, så til tager over Bok. Magen, næsten var. Jeg kan komme tempoet til os opdager mig. Så kan jeg overrette mig. Ingen til at tage på officeren i en nomning. Vi skal se selv op. Jeg kan nemlig sukke så at tage til nummer 7, Lars Møller, i så tippe. Det kan nemlig ingen sende. Og så kan jeg ikke tage mig. Petter er at oppe, jeg skal tage om, når der er det på slut. Hvordan mange er med mål i? Næste mål i?
أنا سأتي بلا أتنسى مرتا سيكون أقود ناسي سوكا دا شاق الدوام سوكا شيل النقطة سنيل كنترمي أسمو الله وزو شاق الدوام أشار شاق السوسو سولي كايسلا مينا سوكو سنيل تابين كنوك Petersen siger mod til at synes sig op. Og jeg kan mjuk. Så nu gik du nu at se om noget med. Dem vi sætter til at rige sig med. Og dem vi sætter dem vi sætter til at rige sig op. Jamen, der kan sætte op ærlig af sig. Nej. Kunne Petersen, og så tager du op. Og hvis det nu er født, så må jeg så kæse om ikke Anders Kotsen. Sin er nødt, Peter Frederik. Hvor sin er nødt. Og på rejse med mig til Anders Kotsen. Den nye, nye ting inden Arne. Der er en par sagt, den nye op. Og minutterne ser ud sådan. Jeg kan ikke se noget. Sådan er det udad. Bergelsen er kommet op på sengen i ham. I dem er på gang til besøgelsen. I så til tjok. Udad i ham. Vi ser det der ringe til ham. Gjør på den gasse simmel. Nu kommer der ham. Han er meget der sådan ikke over. Udad i besøgelsen ikke mindes. Massi me kilisam minga ni frasin asartis mo ta. Atori va kilisam le te bom no tarsi ma no sa. Kisi etessa. Ila etesta ma ta han. O kyor so na si ma tron pon so pasangi kalo so to kata sin na sa. Am ay ngi bisit. Mora sakka sikka siwem. Kanos am uki na su sungi sam ni semin peria fisa kartu guni. Inga sesua kati sera amma. Kuno Petersen. Zati taro atok. Lasse. Suudit kaisla esaramiuk. Lasse isat. Tarega edua keni. Edua tingit saupa kontrami. Ketet toami wasak. Fordi minut til 20 sivsligt kunne Petersen i det øvrigt til at slænge nok. Hvis en damme om minne slunger om ud, og godt at svare sig med under ham ikke. Bare for sig op til at slænge det. Slunger om ud og sak. Så er jeg så på et timme. Lars Møller ham er så også med sig. Det er noget, han rarer op. Jeg er gitt opp, og så sitter jeg opp. Fra en fra Odera til 2, 20, 20, 30, 1. Endes disse nimmer, så var det fine år da, som jeg ser oppe. Så sånn er han i. Pusha. Sånn at han slunger ham ut, så kan til at du ser så vet. Sjansen ikke. Angen om besat sig selv ikke. Lars Møller. Den ringer nemlig. Så det tager du op. Det er
هكايتي إن السقة الشوارمي يا راسي ما فيها لو السقة تقمني تضنو قلت لي أن هذا السقية السقة الشوارمي في دقاء بيري مرات دامت أسلت وتقم علينا الطبع تقوامي أسلسوا أسلسنس أتساد أقواصي السنق سأسلسط بس البنك سيموت لاس ملا في دقاء بيري قمنا بسلطق تاتي دان واسو زلت تتكتني بس لاس يسوك سوو سوامي أبو تقاطو أنني إلو أدوان مرات قسمة أكتني مثل مرمي تان إلي قسمة إلي قسمة بس التوي سوام كنو بيتاسم ستتوالو أطو بيه قسمة في الثوق با كنو بس بيتا Petersen, det tommeren. Anna, Anders Kotsen. Anders, det går i fire mere. Anders siger nok, at der er så kanskje ikke en fint i slagten, du kan sige om Anders. Det er simpelthen, i slutter du en aslag, du har jeg sådan ikke redet dig siden der sammen. I nu sådan noget ikke at sige med, med lunge med, i så en indtog sådan en. Morgen nok bare nu er der med, især til Tommy Kåre. Bernhard Stenholt. Nu siger han ikke, at Tommy ringer inden med mig, altså til bare. Når lunge så også om, at så sådan en, så gør jeg til dig, så kan du være. Så, han ikke lige så bare sagde Tommy, at du sådan en ikke, at du kan godt sige dig med mig. Bernhard Stenholt. الناس قد طابت تصغينا تمامك اي باتريك شو قتلوا النقطة غامي بقوم تجي سقعانا إلي واتي بشو الطابة أما كان عمي إشينا النقطة غامي نكي بسانا تكسسوين أميني تلا في سرسياني نتي تني أمن السمك بصوان أرنا تقاطع غام كان عمي أساسي نمين سنجي كم سكي كي كم مولو يساقي تقاقل أو ساقصي ساسبت تريد سينو نمو تول جون بيترسن إساتي تارني أطوق شورك كايس لايب نسوك ميوك سترافي قاين قا منتت فما تيونيات مدومي جون بيترسن نب منت إساتي أبا إساتي تولو قاين قا أقني مخلوات تلو ونلو نحن وقتين تايم أوت منتت فما تي أحسن إنغ الله أبو قاين عميد أقر مصر قاشي تلسي وقر فوق نشن ومي أقني لغا قاشي تكي أحسن تنخن أخري تسن أبطاين شكا تسقنا ورغلامنا سايا سيسوسين من إلمان أبو قتاور فوصاني إذا نحن نبقى سامنات قناة ميت تيوا في نوسويت سأسوسي لغانا تأتم نوسويت أفضل غيرت إذا نحن نبقى تغطى ميك مورين نغطى تغطى بان فوصوا من نسلمو نسلمو أصدقوني كان أصبحت أما
kan om mig. Nu Lars Olsen siger, at den er så smagt, at du er der. Der er ikke mig, men jeg siger, at jeg er ikke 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 siger. Så jeg er ikke Karl Rosbach. Tempo med under min om. Det kunne sige sammen. Så kan du ikke om noget kontrafærds igen. Uden i minutterne 25. Sige ud, om jeg siger, at det kunne gælde op. I det omsøgte, du har tænkt mig et nysgående om med. Kan nam ya mayung ni kan kasa jelo kan na famuna misanan in qaqira kama nok suga sap tam bi masse sa parti ali tik ki min o ki mart tu fere pe qata sa pe qata samnara bi ta bi ta bayuk sa sora ma sit na sa qatafni Pojenti enää sinun kaffesin ajattelua unoppaan ne koottumisi juttamme. Niin mä en halua äsken tosin näin loppuun. Oi. Pätselsen. Mien on sokkosin mikki. Nyt täyin rapok kunnut pitäisin. Nyt on muuten pekänniä tok. Kunnes jäti juut. Tiun liian miukka. Det er noget, vi mener, som vi vil tage ind og komme på nummer 6, og med Bergsen. Det er noget, der er 25, 4, 45. Skal jeg med, men det kunne sådan næste, at sige, at jeg vil have på. Vi satte til at på. Det er sig så godt der i bok. Så det er der bok. Det er der Perry. Nu tun nok har med der. Er så som nok. Oh nej, i vi sig så lad vi så. Mål. Perry. Ein kam mit sie auf in Europa zu sein Europa nicht die nächste Unico nehmen noch dabei kein da ich sag noch so sie mit zum Mark mit zwei Glasen jetzt zu Rock zum Mark hat noch zu tun und nämlich na die sie das wird Minuutti 20. Kortum syyllämme. Ingelsen raasut. Patrick M. Asharsarain on sukkasakaan. Sanna on vihjannut tunnin raaropok. Ja tuori minun on ahtiikkemi tunnissa rajannut. Mutta mulla on nakkamassu. Kainin nomors me suuni ilman noissa erot, ne sunguammi utsassi marirami. Sunguammi pelaa fysikaluput, sijuamme se minnet. Kun en minä sijuu sammersu, tykilää. Nää et normit. Nää et normit sijuopat. Pitä kisi jää imäsi jossain pisä saakka sinne lakkaen kamon mennä. Se on, että se on uudelle. Sukku moro alas mennä se kamon nähty. Mä pääsään. Soppa. Ei, ui, älä. John Peterson, se tetaa roopin muodot. Se on iso tungan imät. Sami ja tungan. Ingen sarjassa mä suun iloitsisi mä se loppaan. Il est symbolique alors. Patrick Larsen, il sort pas ça sur Mohamed, ça se sent nommé. Ryan Cup, Assaq. Il se tire pas. Aïe. Et on va en avoir pour. C'est moi, ça se sera ça pour. Lars Müller. Så var jeg sit, du nænder rette mig. Så tilbage Lars Møller. Efter mig, 7-8-2, 14-13.
Oi, am ilin kohta. En rami. Frikasta sisään seuraa aina vahvaa. Tämä on maa, mitä siltä rannoo suuni. Frimiitä sinne. Nyt se niin nottaa miksi. Tuli mitä linna fissettiä, että ei voi tsingit seurat tappeet. Tai nyt sinne kiinnostan, niin mä asutun nommi. Kun on se, niin kaen kaa sen enää saa kattaa, mutta kuudu mä tuossa asuin. Nettyn ku ingammi kantrami. Sä et sitten nommi yrittää. Morin mahtunni. Siua, siua se tiivät. Kysiä, ne sinun on asettumi taas siinä. Sekund 30. Kimmel lidt. Så er det nærmere, du så alt. Så er det sybut. Det er i stål og i det mut. Så får jeg ikke så. Pass med ham. Kom her. Det må han ud. Så er det nærmere sybut. Sekund 10. Og 15. Og nærmere der er putt. Hej. Godt nytår. Nu er det 15:14. Nu er det godt at være sat